Undskyld. Det går bare så hurtigt. Hey YouTube, som I kan se, så er William og Simon i gang med slagsmål her. Og det vil jeg være med i. Så I skal dø! Okay, bare stop. Okay. Rules. Simon, nu får du test, Simon. Nu stop. Stop. Okay. Do not place the sky blocks. Do not remove any torches. Play on peaceful. You may only break clay. You may not craft any block. Obviously, switches and buttons and pressure plates may be crafted. Okay. Oh, Pas på! Ind ad gangen! Kameramanden først. Lol. Yes, no. Ja, hvor er det sejt, mand. Okay, det var der. Det havde jeg ikke set. The man eating lava didn't get you. Yeah, Vi må ikke smadre glowstone. Man spawner nogen fra kuben igen. Yeah. Ja, men vi TP'er. Nå, okay, her skal man ikke gå lige ind. Det er bare et checkpoint. Skorstræk TP. Ja, altså det er checkpoint. Der er checkpoints og alt muligt. Det var der også i de sidste maps. Ja, lækker. Kom. Jeg blev vi fik golden her. Okay. Hvordan skal vi klare det her? Sådan der. Kom så, William. Checkpoint. Lad være. Nej, hvad laver jeg? My checkpoint. Kom nu, Jacob. Yeah, the checkpoint. Der er checkpoint, William. Ja, der er her. Det er løgn. Jeg har lyst til at slå game mode til. Så er jeg også. Det vil være cheating. Jeg er lækker. What? Hey! Shit. Jeg vil lige gerne med at lære. Listen, if you didn't use the checkpoint, kudos to you. Pas på! Bare kig ned her. Jeg er bange. Oh, you didn't climb all that way for nothing? Jeg prøver at komme ned nu. Nej, du gør ikke. Jeg tænker. Så kan jeg komme. Jeg kommer nu. Nej, William, din tur. Nej, Jacob. Vil du? Ja, I'm dead. Skal du ned i vandet, for fanden da? Vand. Ja. Oh yeah. Find 3 pieces of cobbles to open the door. Jeg har fundet et. Hvad lå der i, Simon? Cobblestone. Kig efter kister. Jeg har fundet 2 stykker. Ja, jeg har fundet en. Okay, har du? Kom hen til mig så. Nej, der er ikke. Skål. Jeg mangler en. Ja. Er den der? Checkpoint. Slaps. Kom du videre? Men der er i hvert fald checkpoint der. What's this? What's this? Nej. Om vi skal derind. Vi skal have... Vi skal have... Den har jeg til. Vi skal have Kig cobblestone. efter kister. Ja, jeg sidder fast der slap. Jeg står med slaps. Jeg kan ikke komme ud af det. Jeg kan fandme se en. Simon. Ja, Jacob har fundet det. Ja, jeg kan bare finde det. Hey, get mig. Jeg var... William herovre. Ja, okay. Tak. Der.
Ouch. Skal der? Sexy girl, all around the world, just shake your hips and put that ass to work. Put that ass to work. Hvor har du smidt det ind i nogle steder, Nick? Hvad så? Hey, jeg var... Synes jeg lækker til mig i dag. Smid den nu deri, Jacob. Nej, ikke den! Den sidste. Så Kirsten, han er AFK for fanden. Han skriver. Simon! Han havde ikke noget for mig. Jeg fik det i hvert fald ikke. Den der. William, så... Ja, fik den. Sådan. Checkpoint. Checkpoint. Nu er det, Simon. Hey, der er seng. Jeg vil sove. Så, altså. Der er ikke net. Prøv lige at se her. What the fuck, jeg skal lige... Lol, hvad er det her? Der er i hvert fald kister. Med minecarts. Jeg har taget 4 minecarts, så nu går jeg... Nå, der. Er I ikke sikker på, at vi skal et andet sted hen? For eksempel, der look left. Men her kan man godt komme et andet sted hen. Skal jeg gå herhen? Ja, Simon. Det hedder en fælde. Ved det? Kig til venstre, jeg kigger til venstre. Ja. Poop. Hvordan kommer vi derop, Simon? Vi prøver. Nå, okay, vi skal den vej først. Come on. Dø. Nej, hvad har gang i den? Nej, vi må ikke ødelægge noget. Det bliver et problem at komme op. Vi snyder bare en sådan der. Nick, tilhører du? Jeg har ikke med mad. Der er et får! Jeg kan bare ikke få maden. Niklas, tilhører du mig lige? Put your fucking ass to work. Ja. Så skynd. Fandt det. Hvad fandt du? Jeg fandt redstone. Så put den derovre på. Hvad tror jeg er i gang med? Kom nu, Niklas, tilhører mig. Hvorfor må vi ikke touch? And you for the How do not touch. Det er noget ikke se. Jeg kan Niklas, tilhører mig. Det er sat, Jacob, din klovn. Jakob. Eller Niklas. Hvad? Tilhører du mig? Nej. Skal stå til. Pas på! Shit. Pas på, hvis jeg falder ned herfra, så ryger kameraet, så kan vi ikke filme mere. Det bliver et problem. Så ryger vores kamera. Det er flot. Nej, jeg kan vi klare det bullshit. Hvorfor lægger jeg? Pupsås. Okay. Don't die, buddy. Don't die. 2 piece of fucking shit! For the next part, you must craft items to open doors. You may only use the items in the... Hvad fanden står der? Crates eller noget. Synes jeg var så tæt på. Okay, Nick, kan du ikke sige mig så? No! Det siger han nu! Nå, okay, der var en kiste her.
Simon, tipper du til mig? Kaster du Eller- det derind? Hvad? Hvad venter du på, din klovn? Jeg ved, hvad jeg Tip, gør. Nej.